tænke sig? I aften står hele byen jo i kulturnattens tegn, og så er det jo ikke kun passende, at vi begynder med at fejre to af Frederiksbergs fremtrædende personligheder. Vi skal nemlig kåre årets Frederiksberg-kunstner og årets Frederiksberg-talent. Komikeren og satirikeren og meget mere, Kasper Christensen og komponist James Ian Black. Skal vi ikke give dem en hånd? Jeg har så lige modtaget en meget fornem pris, i mine øjne i hvert fald, her på Frederiksberg Rådhus, årets kulturperson. Og jeg var oprigtigt overrasket, da jeg fik at vide, at jeg havde vundet den her pris, og rigtig glad. Altså, jeg flyttede til Frederiksberg her for 3 år siden, og forelskede mig fuldstændig i området. Jeg synes, det er så fantastisk. Der er ikke noget sted i verden, jeg heller vil bo. Så er det jo noget af en velkomst at få, at man bliver på velkommen borgmesteren, og der bliver holdt tale for en. Altså, det er jo nogle af de her vanvittige privilegier, som der pludselig dumper ned på en gang imellem, som jeg værdsætter, og virkelig, jeg er faktisk rigtig glad, og rigtig glad for det. Så jo, det har været en stor oplevelse for mig at få den her pris i dag. With music and performance at the same time. So therefore, let's give a big hand to James. And, thank you very much. I feel great about winning the prize. It's a nice surprise. I didn't expect to win any prizes this year, and then I did win one. So that's good. It's nice to be recognized after working very hard, so I feel very positive and very grateful.